Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Tamaris. Her er en super smart model, der med garanti får dine ben til at syne længere. Der er meget, meget høj hæle. Men der er også et højt plateau her under forfoden, så det er faktisk det samme, som at skære så et ordentligt stykke af hælen. Så den virker altså ikke særlig høj at gå i, selvom den syner højere. Flot med stykket her foran på vristen, ser meget elegant ud, når man kommer i den. Og så kan man justere på spænderne her på siden, hvis man har en lidt større ankel, end den lige er her. Når man tager den på, er der lynlås bagpå, så meget nem. Men lige vær opmærksom på, at den sidder så godt til her og smalder lidt ind her foran, så man skal ikke have den allerbredeste fod. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.